I Rumænien møder vi børn med drømme, men også med store udfordringer. Sammen kan vi bedre deres situation. Vi skaber trygge rammer, hvor børn kan lege, lære og høre om Guds kærlighed. Med din støtte får børnene mad, tøj og mulighed for at gå i skole. Sammen kan vi hjælpe